har købt de blomster, du kan lide. Brugt hele lønnen på en strategi. Jeg står i det stiveste pus og venter, mens du bare tjekker dine notifikationer og venner. Jeg har lagt planen klar, jeg mangler bare lige et lille svar. Jeg elsker jo dig, det ved du da godt. Mit hjerte banker løs, og det banker slet ikke småt. Kom nu, sig nu ja. Jeg har øvet de her linjer hver eneste dag. Elsker du mig? Måske er du sød, men er det vigtigt? Du er en syver på en god dag, skat. Men jeg sover altså bedst alene i nat. Du er meget sød, når du prøver så hårdt, men dit ego fylder hele mit soundtrack. Kort og godt, du siger elsker, jeg hører mig. Måske skulle du finde en anden vej. Men jeg har slettet min Tinder-profil. Du er da ret ihærdig, skal du have. Nej, ved ikke rigtigt. Men din ihærdighed er da lidt vigtig. Jeg henter til latte, hvis det er det, der skal tage. Du er da ret ihærdig, skal du have. Måske en dag. Du er da Seriøst? Senta, du er da. Det er ikke rigtigt.